Mette, vi skal til en ny quiz i Natholdet. Ja. Og du kan vinde en kop. Den står lige der. Hvad med min trøje? Må også vinde den? Du kan vinde en kop. Jeg tror, jeg godt kan sige til dig, kære seer, at det er første og absolut sidste gang, at vi har quizzen med. Den er ikke dårlig overhovedet. Jeg tæller den ikke ned. Jeg siger bare, at det er blevet tid til Jørgen Leth-digt eller TV2 Bornholmspeak-quizzen. Ja, det har været finere med Ghetto. Er nordisk nedlagt grafikafdeling? Jeg vil sige, at det er fordi, vi har udlånt alle vores fine grafikere til, eller det vil sige, dem vi har fyret, de er på Godmorgen Danmark. Oh, det er en lang historie, det er der næsten en grund til. Og så arbejder vi i MS Paint, og det er det. Og så havde vi heller ikke adgang. Okay, nu spørger du. Jeg kan lige så godt sige det, som det er. Vi havde heller ikke adgang til det egentlige musikarkiv. Vi har kun adgang til lydarkivet og dyremappen. Og så ender det, man simpelthen med sådan en grafik, ikke? Mette, du kan vinde en kop, og jeg kan sige, at det er en af... Det er ikke en svær quiz, men det er dog en quiz, og det er overhovedet ikke for at tale den ned. Som quizzen antyder i al sin enkelhed, så går den ud på, om det, du skal høre nu, jeg spiller en lydbid for dig, er det et Jørgen Leth-digt, eller er det et TV2 Bornholm-speak? Er du klar? Ja. Prøv at høre godt efter. I den nordlige del af Nexø står dokumentarfotografen og billedkunstneren Henrik Saksgren på et stillads. Han maler et ord på taget af et kolonihavehus. Jeg stiller nu dig et spørgsmål, Mette Vibutson. Jørgen Leth-digt eller TV2 Bornholm-speak? Hvem vil jeg helst fornærme? Ja, det ved jeg ikke. Du kan vinde en kop, og det er vel det vi tænker mest på, ikke? Det er TV2 Bornholm. Og lad os se, om det er det rigtige svar. I den nordlige del af Nexø står dokumentarfotografen og billedkunstneren Henrik Saksgren på et stillads. Han maler et ord på taget af et kolonihavehus. Vi kan også lige måske lade billedet stå her til sidst. Vi kan sige, det var ikke et stillbillede. Det var bare et meget, meget roligt indslag med Vilhelm, som han hed. Ja, og Henrik Saksgren, fremragende fotograf. Ja, og Henrik Saksgren, når ham kender du. Mm, ja. Gør du ikke det? Og fremragende speaker fra TV2. Koppen er din. Hurra. Og det var måske ikke den sværeste quiz, og samtidig af den grund også formentlig den første og sidste gang, at vi legede Jørgen Leth-digt eller TV2 Bornholm Speak.